Hej, Mikkel her fra Fix.dk. Er du på jagt efter tøj, fritidstøj, arbejdstøj, profiltøj med logo på, eller bare sko, sikkerhedssko, så leverer vi ud til din by, som du kan se her. Vi leverer på ganske få dage, og vi har lige knap 1 million varenummer, så vi har garanteret også lige præcis den kvalitet, farve, størrelse, du står og mangler. Jeg håber, vi ses inde på shoppen. Hej.